8. Gymnasistrata i Herning afsluttes rent gymnastisk med en matinéforestilling, hvor de 24 deltagende nationer har anmeldt hold. Det er meningen, at man her skal vise et bredt udsnit af det, man har arbejdet med, det man har vist. Og så skal man selvfølgelig også vise nogle gode numre. Det er sådan, at hver af de 24 lande har kunnet anmelde 2 hold. Derefter har en komité under det internationale gymnastikforbund arbejdet med sagerne for at forsøge at sammensætte et så varieret program som muligt, så det ikke er den samme type gymnastik, der bliver vist fra alle lande. Og så er man til slut nået frem til de hold, som vi skal se nærmere på i denne time. Og vi starter med et hollandsk hold med et trommeakkompagnement, hvor der bliver lavet akrobatik. Springgymnastik kan være mange forskellige ting, og det er i hvert fald et meget flot og varieret program, at hollænderne leverer, og kongatrommerne styrer det hele.